står lige nu inde i vores gråpapagøj-anlæg, og jeg er i gang med at dusche ikke bare planterne, men faktisk også vores papagøjer. På de her varme sommerdage, vi får nu her, der elsker vores papagøjer simpelthen at bade. Så de får lige sådan en gang wellness her hen over eftermiddagen. De nyder at få et bad, og det er også med til at rense dem. Og specielt hende, som kommer her, hun bliver helt fuldstændig kåd, når det er, man tilbyder sådan et bad som det her. Og det kan man jo allerede se på hende. Det er en vandslange. Det er en vandslange. Prøv lige, det er en vandslange.